Mødet med portugiserne. En frisparket som sædvanligt fra Christian Eriksen. Han plejer at lægge dem ganske fornuftigt, og der er solidt dansk derinde, og den ligger godt der i første omgang. Stor mulighed. Den er i kassen. Efter masser af klumpspil, jeg tror, der er fløjtet. Der er fløjtet dernede. For hvad? Det er så det store spørgsmålstegn. Han dømmer et frispark. Lad os prøve at se Eriksens frispark. Det er Simon Kjær i første omgang. Hvad sker der der? Han har ikke fat i den, keeperen. Overhovedet ikke. Den kan han da ikke fløjte på. Simon Kjær kommer der. Bentner i anden omgang, og så tror jeg, det er Silberbauer, der fedter den ind over stregen. Kvist gør det sikkert. Nej. Thomas Jørgensen, ja, den har han fuldstændig styr på. Simon Kjær. Simling. Bentner. Han har Christian Eriksen med sig. Og Grundeli på venstrekanten. Og igen over for Peter Henner. Det er godt, det der Grundeli. Yes! Den er der! Super spark, super træk. Han tager indenom denne gang, i stedet for at gå venstre om Peter Henner. Og så hugger han til den lille Brøndby-mand. Postiga. Carlos Martins, og det er Ronaldo for afsluttet. Når Lars Jacobsen eller Silberbauer står overfor. Det er godt spil af Christian Eriksen til Rommedal. Der er stadig Dennis Rommedal, og det er den, yes! Yep. Fremragende dansk opspil. Christian Eriksen, Rommedal, Niklas Bentner. De 3 enere på det danske hold, hvis vi kan tillade os at pille dem ud fra kollektivet. Nej. Ja, Ronaldo, han falder nærmest, fordi han er træt, jeg tror. Nå. Vi får så lov at se et af hans frispark. Det er faktisk det eneste. Ja. Den sædvanlige opstilling. Let spredte ben. Han har taget præcis de skridt, som man altid gør det. Grundeli tilbage i muren. Og han kan altså sparke som ingen anden. Der! Oj. Den dykker simpelthen over i krogen. Han sparker oven i bolden på en eller anden fantastisk måde, den mand. Ja, vi må det er verdensklasse. Det er verdensklasse. Et utroligt flot sparket frispark. Den bliver smækket over i det lange hjørne. Tag det med som en del af underholdningen af fodboldkunsten, det her. Det er fantastisk. De har lært meget af. Der kommer armene i